I 100 år har Aalborg Stadion ligget på sin nuværende placering i Vestbyen på Harald Jensens Vej. Stadion opstår på den måde, at Harald Jensen, som var brændevinsbrænder, og tjente rigtig mange penge, og gjorde fantastisk godt. Han byggede et lille slot over, der hedder Haraldslund, efter ham selv, han hed nemlig Harald Jensen. Og han dør i 1914, og der bliver der ikke lavet en, der er lavet et testamente, der gør, at hele jorden og al hans ejendom, det bliver overgivet til Aalborg Kommune. Og Aalborg Kommune har så det stykke jord, han ligger her. Og det ender med, at man så bruger det stadion. Man mangler jo en sportsplads. Så man kan begynde at snakke om en sportsplads. Og fodbold er jo den største idræt på det tidspunkt. Så man vælger at bygge en sportsplads. Undervejs i forløbet, der finder man ud af, hvordan det skal se ud. Man har arkitekt på. Man kigger på for at lave noget. Men det er jo helt stille og roligt, som hvis man ser Lindholm Stadion, for eksempel i gamle dage. Altså, der var jo ingen bygninger, ingenting. Og der var jo hverken omklædning, eller jeg vil sige, man klædte om i buskeren til at begynde med. Toiletter, ingenting. Alt det der manglede, og det var jo i starten. Så det var jo et meget, meget vanskeligt sted at spille. Og folk gik i mudder til anklerne, når de var tilskuerne. Ikke? Så det var ikke, jeg synes, det var lige sjovt. Indvielsen fandt sted 27. juni 1920, hvor AaB skulle spille mod Aalborg Freja. Der er jo anden fodbold, og der er blandt andet planlagt det store atletikstævne med over 100 atletikudøvere. Og med masser af folk, der skal sende balloner op, og hvad man ellers skal finde på af alle mulige ting og sager. Og de starter inden fra Nytorv. Der starter de en march ud af Kastetvej. Med piber, trommer og musik i forvejen, og flag og banner og en stor fest. I 1927 blev den første trætribune indviet. En overdækket siddetribune med plads til 350 tilskuere. 10 år senere blev provinsens første overdækket ståtribune indviet. Ejner Pagnes, han var kendt Aalborg-arkitekt, og Ejner Pagnes, han var arkitekt for at tjene penge. Han var dygtig. Så når han, hvis han skulle bruge sin tegnestue og lave tegninger, så måtte man betale for, uanset om hans projekt det vandt eller ej. Men når det var AaB, så var det gratis. Så laver han idéerne, og det er Ejner Pagnes, der har tegnet den der. Blandt andet. Og masser af andre ting. Han var jo inde over hele. Det er også ham, der har tegnet begge de to trætribuner, der er på stadion her. Så han og så fik han selvfølgelig sin betaling. 12. juni 1960 brød ståtribunen i brand. Det var skide stærkt, sådan et tørt træ. Og der er sådan et lille ishus for enden af stadion. Det inde på byen. Det er fyldt med is. Og temperaturen lige er faktisk ret høj. Så der var fik kvarters unge græs is på 1960 is. Det var altså ikke noget, der bare var alle steder. Det var slet ikke til at få fat i. Og så derfor var det jo fantastisk at komme på Aalborg-stadion for en is. Men nu stod de bare i kø så langt for at æde det her is, inden det smeltede af branden. Allerede inden branden havde man et nyt stadion i tankerne, og kort efter branden gik man i gang. Så går man i gang med at bygge det nye stadion, ja, ved siden af. Altså, man kan spille. Nu står vi på stadion her, og hvis man kigger derover, det lå derovre. Det gamle stadion lå derovre. Og der kunne man spille samtidig med, at man bygger her. Det nye stadion, som ligger, hvor vi kender det i dag, blev bygget i beton. Så det er jo en helt anden opgave, og det er jo det bliver faktisk en stor succes. Det er faktisk også det stadion, der blev bygget i 1962, der har den officielle tilskuerrekord på Aalborg Stadion. Og den er fra 1969, hvor vi spiller med KB derovre, hvor man ender med bronze, men hvor det lugter langt, langt, langt væk af helt topplacering. Det gjorde det igen i efteråret 1994, hvor stadion igen skulle renoveres. Grunden til det her stadion, den kommer jo samme efterår, som AaB bliver dansk mester. Og den kommer ved, at AaB's målmand Thomas Gill, som stod nede i det mål dernede, han får den fantastiske idé at smide sin målmandstrøje ud til publikum. Og så løber han op ad banen her, hele vejen op. Og så han kommer over til det gule, der hvor det gule, hvor de lige sidder der, lige midt imellem de to. Der kaster han så
ind til publikum. Og der vælter, jeg står faktisk derovre, men jeg gad jo ikke at skulle ind i det slagsmål, så jeg er helt uden for det hele, men øjenvidende. Og da de så vælter nedover, der brækker tribunen fandme af, eller banden brækker af. Og måske omkring 60, 70, 80, 100 mennesker vælter ned oven i hinanden. Så der blev stadion igen undersøgt, og man fandt ud af, at det var ikke, man havde ikke brugt godt nok cement. Kvaliteten var ikke så god, at den kunne holde ret meget længere. Så der måtte man starte på et nyt stadion en gang mere. Og det gjorde man så. Eller nyt. Man lavede ikke nyt, man beholdt de ting, som havde værdi, som kunne bruges. Og så gik man i gang igen. Renoveringen startede i efteråret 1994. Endetribunerne blev ombygget og forstærket, og den ene langside blev lavet om fra ståpladser til sædepladser. Samtidig rykkede de stemningsskabende fans ned på Vesttribunen, og i 1995 og 1999 vinder AaB sine to første mesterskaber. Og her danske mestre 1994-95 AaB. Fortjente danske mestre. Uanset hvad der foregår. I 2002 blev et helt nyt og ombygget Aalborg Stadion indviet med blandt andet en moderne sponsortribune og en nordlig tribune i to etager. Og siden har klubben blandt andet hentet yderligere to mesterskaber. Hvis der var begejstring, hvis der var glæde, hvis der var jul for 2 minutter siden, 3 minutter siden, så gang de lige med 7 års. Nu er der kår på her i Aalborg.